Skulle du egentlig have mælk i kaffen? Ja tak, det vil Ja, jeg gerne. altså havmælk? Nej, bare almindelig. Nej, okay, ja. Altså rismælk? Nej, altså bare helt almindelig mælk. Okay, ja, ja. Den minder om almindelig, du ved, sojamælk med vaniljesmag. Nej, altså jeg ved ikke engang, hvad det er for noget, det der. Der er B-vitamin og calcium. Ja. Det er der da også i almindelig mælk. Så hvorfor gør du det der? Men det er der også i den her. Jamen det gider jeg ikke. For fanden, mand. Ja, okay, undskyld. Vi har også chokoladesojamælk. Nej, men altså jeg skal jo have sojamælk med chokoladesmag i min kaffe, vel? Nej, okay. Nej, det er værd. Ja. Ikke? Yes, okay. Så det er kokosmælk, du mener? Nej, jeg skal ikke have kokosmælk i min kaffe. Hvad fanden tror du? Altså, hvad er det her for noget? Det kan man jo ikke. Men det er jo meget normalt i Mexico. Ja, det er muligt, men du er ikke i Mexico nu, vel? Altså, de har også engang ofret mennesker i Mexico, ikke? Det gør vi heller ikke mere. Jeg synes, vi skal stoppe med det der, ikke? Men er du sikker? Okay, jamen det er fint nok. Jamen vi har også... Vi har også... Vel, altså helt... Ja, kold skål med jordbærsmag. Prøv lige øjeblik, ikke? Altså... Du mener det, eller hvad? Du står med en... Altså en kold skål... Okay, okay. Nå jamen, vi kan da også putte noget kammerjunker i. Jamen det har vi faktisk, hvis du gerne vil have det. Nej, det var for sjov, ikke? Men det forstod du så ikke. Fordi der er ikke nogen mennesker, der putter kold skål i kaffe. Og slet ikke kammerjunker. Der er ikke nogen, der putter den. Det er jo mærkeligt. Altså, det kan du ikke se det. Nå. Altså, du må jo have... Du har vel for fanden haft gæster herhjemme før, ikke? Du er min gæst lige nu, da. Ja, det er et spørgsmål om tid i hvert fald. Så du har haft gæster, og du har lavet kaffe. Så må du vel også have noget almindeligt, helt almindeligt, frisk mælk. Nå, frisk mælk? Ja, selvfølgelig. Det har jeg sgu da, mand. Lige her, dude. Det er da ikke noget problem. Bum, ja, bum, okay. Bum. There we go. Så kom. Ej, for fanden, hvad er det? Noget galt. Hvad er det her? Det er helt almindelig frisk mælk. Fra en ko eller hvad? Nej, det skulle da fra en ged. Så er du ikke almindelig mælk jo, så er du gedemælk. Det er da også almindeligt, altså det er jo pattedyr. Jamen det skal jeg da ikke have, altså du skal jo ikke putte gedemælk i. Det er jo sådan noget, man lige advarer folk om først, det er sgu da ulækkert, mand. Ja, det er helt frisk, jeg har mælket det selv i morges nede på. Ej. Har du sådan en ged gående hernede eller hvad? Nej, det er sådan en marked, hvor du kan komme ned selv og mælke en gang ged. Ej, fy for satan, den får du lov at drikke selv. Det okay, skal jeg ikke. Okay, ja, bare sort i stedet for, så. Ja, det er nok ja, best. Okay, is. Godt. Jo, skal vi knippe? Ja, det kan vi godt. Jeg skal lige have skrevet den her færdig, så er jeg klar.